Valg. Og så vil jeg selvfølgelig også sige tillykke til de radikale med det flotte resultat til Europaparlamentet. Det var faktisk rigtig dejligt at se, at I kører en positiv EU-kampagne. Og det var faktisk i modsat til alle andre, som har kørt en negativ kampagne. Selvom at de påstår, at man selvfølgelig er tilhænger af EU, så kører man en negativ kampagne og kritiserer en masse ting ved EU. Og det synes jeg faktisk, det er ret beskæmmende, at man sådan kritiserer stolpe op og stolpe ned. Og med den retorik, jamen, så jager man jo næsten folk af i armen til navn med slogans som med i Danmark og minde af EU. Og det er faktisk ikke kun her, man har set den her tendens i Danmark. Men det med, så lander vi så med overskrift, respekt og tolerance, opskriften på fred, men hvordan? Ja, den ultrakort svar, det kunne jo så være EU, og så tager vi i kaffe. Men selvfølgelig så er det hele jo meget mere kompliceret. Jeg vil godt her indskyde, at jeg er hverken historiker eller journalist, men bondemand af en slægt, som har været aktiv her i Tønder og omegn, så langt tilbage man kan se i hvert fald. Jeg driver sammen med min familie et landbrug ude i Søvang, som min bedstefar han købte for næsten 100 år siden. For inden da var han kom hjem som krigsinvalid fra Verdun i 1. verdenskrig, og han er vendt forpagter og bjergmark herude på Tønder, som i dag er kursusdag. Ja, man kan roligt sige, at EU det er en kompliceret sag, men jeg plejer at sige, at jeg vil trods alt hellere slås med papir og byråkrati end med en nabo. Og så må vi jo se på det bedste ud af og få justeret og rettet ind efterhånden. Blandt de fleste af de eksempler, som EU får skyld for, der synes jeg sådan set, at det sorte pære faktisk ligger over Christiansborg eller ved os selv. Specielt det hvor jeg kommer fra landbrug her, der er det den måde, man implementerer direktiver her i Danmark. Det kritiserer man så, og det er faktisk vores egen skyld, det er ikke EU's skyld. Vi har også den historie, der blev ved med at lave med de krumme agurker. Den er længe afskaffet, det direktiv, men i dag der er det supermarked og handelslæge, som ikke vil have de krumme agurker, for det passer de ind i deres kasse. Men det er stadigvæk EU, der får skyld for det. I 80 år, der havde vi her i vores region 4 krige. Og i de her timer her, der er det 70 år siden, at man fra Storbritannien, de tager afsted for at gå i land i Normandiet på D-dagen 6. juni 1944. Det er klart, at gode hensigter alene, det er ikke nok en garanti for, at regeringer og borgere de opfører sig med respekt og tolerance. I et rets- og civilsamfund, så skal det altså være et sæt spilleregler. Ligesom i sportens verden. Og det vil sige, at hvis man bruger doping eller anden form for sny, så kan det have konsekvenser. Jeg tror også, at det forholder sig sådan, at det skal betyde mere til at slås eller bekrige nogle gode venner eller gode naboer end det modsatte. Og alene af det faktum, så må først og fremmest den lille nation kooperere og samarbejde partnerskabsvis med omverdenen. Men det gælder faktisk også for store nationer. I efterkrigstid, der har man for eksempel i Vesttyskland, jeg kunne snart ikke huske at sige det med i Vesttyskland, var jo noget det da. Men sådan hed det jo. I Vesttyskland, der har man altid vendt sig bevidst i efterkrigstid, at man har en forpligtelse til at holde et godt og nært forbindelse til Frankrig med hensyn til fremtidens fred. Ved nogle af præsidenter og kansler så det lettere end ved andre. Merkel og Sarkozy, de har nok et mere køligt forhold. Men Kohl og Mitterrand har et nært venskab. Og måske alene det, der var afgørende til at Spanien og i 86 blev optaget i EU. Kohl han har lige læst et nært venskab til Mikhail Gorbachev. Og den kombination, den tror jeg i hvert fald, den var medvirkende til, at jerntæppets fald, det kom, der 100.000 af DDR-borgere ved montagsdemoerne uge efter, de krævede handling. Men efter den kolde krig, hvordan gik det så med fred, og går det så med fred i Europa? Og Europa går jo så bekendt til Europa. Den sympatiske Gorbachev, han fik indledt en
reformlinje med perestrojka og glasnost. Efter ham der kom Jeltsin, og Vesten har vel tiltro til, at han fortsatte i den linje, selvom han jo mest optrådte som pauseklovn, når han var gæst her. Ja, en gang kom han ikke engang ud af flyvemaskinen op i Island. Der står jeg og kaster og vinduer. I år 2000 var der så Putin der overtag, og han kom til magt. Han fortsatte de kampe i Tjetjenien, som Jeltsin, han trods alt havde, det var ham, der startede. Men efter et terrorangreb den 11. september mod blandt andet The World Trade Center, fik verdensorden jo en helt ny dagsorden. Nu var man jo, som Bush han sagde, enten med eller imod af terrorister. Og da Putin definerede Tjetjenien af oprørere som terrorister, så var hans alibi jo i orden. Og verdens fokus var nu lige pludselig at fokusere på, eller vestens fokus var lige pludselig på forsvar mod og bekæmpelse af terrorister. Og det synes så, når man kigger tilbage, som om at Putins jerngreb i perioden er med det modsatte. Når jeg vil fremhæve Rusland og den del af naboregionen, så er det fordi, at man der i hvert fald vil kalde har massive problemer med mangel på respekt og tolerance over for diverse mindretal, samt med systemkritiske indstillinger. For godt og vel 20 år siden, der var jeg sammen med en musikgruppe på en tur i Letland. I øvrigt sammen med Bente Dahl, tidligere MF, og Dres Åbling ude på Ælum. Vi skulle jo indvige hans landsted. Vi var havnet rimelig langt østover, langt væk fra asfaltvejen. Og vi spillede til en slags forsamlingshusbal sammen med gruppen Kreisburger Sikker. De har den i tynde siden den tid. Det var fuld hus, og det var virkelig en god stemning. Og vi havde så, inden vi tog det af, havde vi forsøgt at indævne en lettisk melodi. Blandt andet den lettiske nationalmelodi. Da vi så spillede den midt over aften, så skiftede stemningen nærmest fra dag til nat. Og det viste sig så, at området var præget af russisk præget. Og det var stort set en russisk fest i Letland, vi kom til. Den situation, det var ingen af os, der skænkede den tanke. Vi fik der laget fest igen, men det var nok en speciel oplevelse. Nogle år senere hjemme på vores gård, der fik vi en ung landbrugspraktikant fra Letland. Og da jeg vidste, at det var andre praktikanter i området fra Letland, så kørte jeg saga i det hen til en i området, for at de der kunne lære andre kende. Men det gik kun et par minutter. Så kom vores saga, han kom i fuld spring, formelt hjem igen. Og først efterfølgende, der fandt jeg ud af, at Saga, han var russer, og den anden, det var en latter. Og det var altså ikke noget, de snakkede om. Det var noget, man måtte finde ud af. For det var ikke noget, Saga, han sådan set fortålte. Så det er et tabu med at omgås af mindretal, kan man sige. Den forfærdelige konflikt, hvor det i øjeblikket eskalerer i Ukraine, den stikker utvivlsomt i det nationale. Man hører jo om, at det er forbudt at tale russisk i offentlighed i Ukraine. Og det er jo en omvendt også Putins argumentation, nemlig at han har ret til at beskytte sit folk. I forbindelse med den aktuelle konflikt, så har NATO's generalsekretær opfordret de europæiske medlemslande til at se jo deres forsvarsbudget. Den tyske regering, de har en helt anden holdning. En fremstående CSU-politiker, han så i et talkshow her for nylig, den 7. aften. Ham her Rasmussen, han opfører sig som en brandmand, der vil slukke ild med benzin. Og forsvarsminister von der Leyen, hun sagde ved samme lejlighed, vi må og skal finde en politisk løsning og få lavet en partnerskabsaftale. Dem, der allermest vil gå ud over ved en militær optrapning af det russiske folk. Citat slut. Til Ruslands ageren, der hørte vel nok også med, at ved murens fald, der lavede vi herfra, at NATO ikke ville rykke tættere over. Og det er, den aftale har vi ikke afholdt. Så for mig så er det ikke udelukkende et spørgsmål om, at Rusland og Putin er den onde, og vi er de gode. Uden dog at have indgående kendskab til det, så ser det ud til, at Ukraine er midt i en regulær borgerkrig.
Eller det vi så på Balkan i 90'erne. Ruslands fremfærd er der bestemt ikke ok, sådan må det ikke forstås. Og med det, så vil jeg prøve at slå at bruge hjem til vores hjemstavn her, hvor det jo for lang tid siden herskede ufred. Det blev faktisk ofte fremhævet som et godt eksempel her i vores region, men jeg er ikke sikker på, at alle er opmærksomme på, hvad det for mig i hvert fald er en af de mest afgørende faktorer til, at grænselandet fik og har den udvikling, som den har. Nemlig, at vi jo i virkeligheden har vores egen lille grundlag her. Nemlig Bonn-København-erklæringen fra 1955. Erklæringen er lavet enslydende på tysk og dansk, og i Danmark hedder de København-Bonn-erklæringer, og i Tyskland hedder de Bonn-København-erklæringer. Erklæringen den sikrer, at man frit kan bruge henholdsvis det tyske og det danske sprog, og erklæringen den fastslår, at bekendelse til dansk eller tysk nationalitet eller sindelag og kultur i det dansk-tyske grænseland er fri og ikke må efterprøves. Det er den erklæring, der for mig er altafgørende. Uden en sådan en, så vil det uden tvivl nogle gange ved navn det uvidende eller navnvidende fanatikere, det på den ene eller den anden måde vil prøve at bevidst eller ubevidst at tromle modstande. Til den positive udvikling i vores grænseland, der har bestemt også ting som Schengen-aftale, der sikrer fri bevægelighed i vores region, samt aftale Region Sydjyllands-Slesvig og Kulturregion Sydjyllands-Slesvig. Og dermed så slutter vi igen ved EU. Det er igennem samhandel, nedbrydelse af barrierer, forpligtende samarbejde og sørge for en fødevareproduktion i første klasse og højne levestandard i vores nabolande ved at udvide EU og frem for alt sikre fred i EU. Og så vil jeg godt lige læse et citat op, og det er ikke et helt ny dato, men jeg blev noget overrasket. Og det var 18. november 2012. Jeg kan bare ikke se, at det er ikke sket nogen ting, hvor der skulle gå i det citat uaktuelt. Jeg så Søndagsavisen 21 med Kim Bildsøe Larsen, og han har Kim Larsen i studiet til et interview. Og Bildsøe Larsen han starter med sådan et åbent spørgsmål for at få samtale i gang, så siger Bildsøe Larsen, og jeg må sige personligt, at sociale klip igennem over net 3, 4, 5 gange for at få det noteret minutiøst, for jeg tørt virkelig, det var godt, hvad han fik så jo, men nu kan jeg få det løst rigtig op, det må vi så sige. Bildsøe Larsen siger, det er noget med, at vi er en krigsførende nation. Kim Larsen svarer, det væsentlige lige nu, det er, at vi er på røven. Og i stedet for at modarbejde hinanden, hvem er rygere og hvem er ikke rygere? Og hvem er muslimer og hvem er ikke muslimer? Hvem er EU-tilhængere eller hvem er ikke? Ja, så skulle vi smide de ting lidt væk, eller meget væk, og sige, hey, lad os holde sammen altså. På det eneste tidspunkt, hvor jeg har haft lyst til at stemme ja til EU, er lige nu, så blev jeg vaken, altså. For det har jeg jo ikke regnet med ved Kim Larsen. Og hvor han fortsætter, hvor en dame som Merkel, hun siger, lad os være solidariske. Så tænker jeg, Gud, det har jeg aldrig troet kunne ske i denne sammenslutning. Jeg har altid betragtet det som en eller anden kapitalist sammenslutning med de smarte fyre, hej, der, nu skal vi lige og komme klar den lige lidt under bordet. Og sådan noget ikke. Derfor har jeg altid været imod det. Men hvis der har været et tidspunkt, hvor jeg er positiv, så er det der nu. Citat slut. Så vil jeg til sidst lige komme med et par eksempler, hvad der for mig har noget med respekt og tolerance at gøre, og som man kan sige er sket i virkeligheden også. Og det ene eksempel, det var efter den 30. september 2005, da Muhammed-tegningen de har været trykt i Jyllandsposten, der var der 11 muslimske ambassadører i Danmark, der anmodede om et møde med statsministeren. Det blev da konsekvent fra statsministerens side afslået. De fatale følger, de kan vel ikke helt tilskrives hans afslag, men jeg tror alligevel, det er afgørende for udviklingen, at det kommer et afslag. Og som navn jo, eller som vi så ved, så er vi jo, at den årsag, at det hele eskalerer, så er vi jo stadigvæk et mål for ekstremister. Og det er jo faktisk ret skræmmende. Et særdeles positivt eksempel,
på respekt og tolerance. Det er for mig sangen og melodi for en fremmed barsk og fattig. Den blev skrevet og komponeret af 2 gymnasierektorer her i Tønder i 1922, Egeberg Jensen og Kjørborg. Og det må man jo lige tænke over 1922, hvor nationale spændinger de var rimelig højt, hvor der var tysk flertal i Tønder ligefrem, og hvor man så fra den dansk fra statsskole havde 2 rektorer, der skrev sådan en sang, som er helt uden national undertone, og det med forene vores alle sammen ved at prise vores fælles hjemstavn. Og med de ord, så vil jeg sige tak for opmærksomheden.